Paris Drøm, en kortfilm. Paris, drømmenes by, et nyt kapitel, et nyt liv. Jeg troede, at her ville alt ændre sig for mig. Folk venter på kager, kram og latter, men for mig er der kun stilhed. Ingen til at byde mig velkommen, kun mig og min rejse. Men måske starter alle store rejser sådan, alene med drømme og håb. De siger, ens verdenssyn ændrer alt. Nu ser jeg Paris som en gylden drøm. Nye gader, nye ansigter, et nyt liv venter på at udfolde sig. Alt ser lysere ud, perfekt, men er det ægte eller bare en illusion? Uanset hvad, er jeg klar til at udforske, klar til at leve. Paris, vis mig, hvad du har at byde på. Man glemmer aldrig første møde med noget storslået. Nu forstår jeg hvorfor. Her føler jeg mig lille, som en drømmer, der vågner i sin egen drøm. Men i denne kærlighedens by, hvorfor tænker jeg kun på ét navn? Du er altid sådan smuk, fascinerende, uopnåelig. Eiffeltårnet står uberørt af tiden, ligesom mine minder om dig. I denne alder stadig dig. Måske ændrer nogle ting sig aldrig. Måske skal visse følelser vare, som Eiffeltårnet, dette øjeblik som dig. Før New York så hende, stod hun i Paris, en gave mellem nationer. Et symbol på håb, kamp og tilhørsforhold. Som statuen er jeg mellem to verdener, fortid og fremtid. Måske handler frihed om, hvem du bliver, ikke hvor du er. Ingen sagde, det ville være så svært. Tårne, priser, ensomhed. Paris er mere end lys og kærlighed. Det er overlevelse, daglig fornyelse. Som triumfbuen står jeg mellem fortid og fremtid, søgende. Metroen. Tiden står stille. Ansigter bliver historier. Rejser bliver mål. Men i en by af drømme kan virkeligheden være barsk. Lommetyve bevæger sig som skygger og slår til, før du opdager det. Et øjeblik er du her. Det næste har du mistet noget. Sikkerhed er ikke en vane, men overlevelse i Paris hverdag. Gare du Nord, Europas travleste station, en port til drømme og det ukendte. Gaderne udenfor fortæller en helt anden historie. Paris' skønhed blegner til noget råt, noget virkeligt. Nogle ankommer med håb, andre forlader med fortrydelse. Men i denne menneskemængde ser ingen rigtig hinanden. Gaderne udenfor, anderledes end Paris på postkort. Skygger i hjørnerne, øjne der dvæler for længe. Noget føles forkert. Det er ikke frygt for stedet, men frygt for det ukendte. De siger, at Paris er fuld af muligheder, men for nogen åbner dørene sig aldrig. En restaurant, 2, 5, 10. Hver gang samme svar. Nous n'avons besoin de personne. Det betyder, vi har ikke brug for nogen. Mit CV føles tungere for hver afvisning. Er jeg usynlig eller bare ikke god nok? Derhjemme havde jeg drømme. Her har jeg tvivl. Men jeg kan ikke stoppe. Jeg vil ikke stoppe. Paris byder mig ikke velkommen. Men som statuen står jeg udsat, sårbar, men ubrudt. Kampen stræber mig til kernen, men styrken ligger ikke i det, jeg mister. Den ligger i det, jeg nægter at opgive. Fortabt i støjen, i kampen, ser jeg det,
Jesus giver dig evigt liv. Et budskab, et tegn. Måske handler tro ikke om, hvor du er, men om at vide, du ikke er alene. Med nyt håb går jeg fra Eiffeltårnet til Notre Dame, søgende efter noget større, som Seinen, der flyder. I mit travle liv troede jeg aldrig på guder eller mirakler, men i dag føles noget anderledes. Notre Dame står foran mig. Ikke bare en kirke, men et symbol på håb, noget større end os selv. Måske handler tro ikke om at tro, men om at finde styrke, når man har mest brug for det. Et stearinlys og en røgelsespind. En simpel handling, men det føles som overgivelse. Ikke til Gud, men til troen på, at tingene vil ændre sig. Måske er tro ikke det, vi ser, men styrken, det giver os til at gå fremad. Måske handler succes ikke om at vinde eller tabe. Måske handler det om at komme videre. For første gang er jeg ikke bange for morgendagen. Jeg har ikke alle svar, men jeg har håb, og det er nok. En ny mission begynder, ikke kun for at overleve, men for at leve. Solen går ned, men det er ikke enden. Det slutter forberedt på en ny begyndelse. Mørket varer aldrig ved. Uanset hvor mørk natten er, vender lyset altid tilbage. I morgen kommer, og denne gang er jeg klar til det. Paris er ikke let, men måske er det netop pointen. Jeg kom for at søge en drøm, men fandt noget bedre. Jeg fandt mig selv. Medvirkende i denne film.